Det bager I, ikke? Det er det ikke. Det er Oldermand Københavns Bagerlaug. Hej, det er Oldermand Københavns Bagerlaug. Jeg står herude i min have og hejser flaget og taget det stiveste pus på i dag. Og hvorfor har jeg det? Jo, det er med stolthed, at jeg kan sige tillykke til mig selv og alle mine kollegaer i Københavns Bagerlaug. Vi har rent faktisk 341 års fødselsdag i dag. I 1900 midt i 60'erne, hvor jeg blev født, der blev min far optaget i Københavns Bagerlaug. Der var der 300 medlemmer i Københavns Bagerlaug på det tidspunkt. Vi er på den gode side af 35 tilbage i dag. Har vi ikke været dygtige nok, eller har konkurrencen været for hård? Det er måske svært at sige. Men vi er i hvert fald en presset branche, så derfor vil jeg da opfordre alle jeres skønne kunder til at støtte op omkring den lille lokale håndværksbager. Ja, generelt, som onkel Dan ude i Brøndby Fisk siger, at støtte op omkring de små lokale handlende. Det er os, der giver liv til byen og til det hele. Den dag, der kun er supermarkeder tilbage, så tror jeg, det bliver ret trist. Men jeg er stolt over at være oldermand for Københavns Bagerlaug. Så sent som i går, der var vi en lille gruppe af medlemmer fra Københavns Bagerlaug, der var taget ned til Ringsted, ned til ZBC Teknisk Skole, hvor vores bagerlandshold går og træner. Vi var taget derned, fordi vi godt ville lande en god aftale for dem, så de havde midler til at kunne gennemføre nogle gode træninger. Vi har lavet en 3-årig aftale, hvor de simpelthen bare skal give den maks gas, de skal træne alt, hvad de kan, og de skal deltage i samtlige konkurrencer, der findes på verdensplan. Der er Nordisk Cup, der er Europamesterskaber, der er verdensmesterskaberne. For sådan noget findes der også for bager. Det er ikke kun fodbold eller boldsport, det hele. Så synes I også godt om faget, så bak op om den lille bager. Gå ned og køb jeres lokale brød. Og jeg ved godt, at nogle af jer siger, inklusive mig selv, jamen Erik, hvorfor er der ikke åben lørdag og søndag? Det er der simpelthen, fordi vi mangler hænder i vores fag. Så kender du nogen, der gerne vil være bager eller noget? Send dem ned, lad dem blive bager. Det er et pissefedt fag. Jeg siger bare, ses vi. Det håber jeg, vi gør. Støt den lokale, om det er bager, fisker, købmand eller slagter. Lad os stå sammen om det danske samfund. Tillykke til Københavns Bagerlaug. Tillykke alle jeres skønne kollegaer. Og det var Oldermand Københavns Bagerlaug.